Ja, jeg står nu i mit produktionsdrivhus, og jeg prøver at vise langt mine tomater er kommet. Som I kan se, så gror de i sådan en såbakke. Men nu er de altså ved at blive virkelig store. Så nu skal de til at plantes ud, inden at deres rødder bliver alt for filtreret ind i hinanden. Man kan også se, at de begynder at blive lidt lysegrønne. Det er typisk mangel på gødning, fordi den smule jord, de gror i, den er bare helt upint efterhånden. Men ellers så skal de ned i, plante dem altid i spande, murspande, 12 liters. Og som I kan se, så står de helt klar. Det gør jeg, fordi på den måde så får de en helt ny jord hver gang. Og der er ikke nogen sygdomme eller noget andet fra sidste år, der eventuelt får lov at overleve. Her er så mine peberplanter. Og de skal også snart plantes ud, fordi de også er store nok. Der gør jeg jo det med dem, at jeg planter to planter i hver spand. Det giver faktisk cirka dobbelt så mange frugter. Og der er stadigvæk jord nok til dem begge to. Jeg har prøvet det nogle år med trækker, og det er gået fint. Hvorfor skal man så ikke lave en dobbelt så stor høst, når den er så nemt at lave? Så er der tomaterne. Dem har jeg for længe siden flyttet over i en urtepotter. Og det er fordi, de skal have en god mængde jord at gro i. Men der er det slut. Nu kommer de så ind i 12 liters gulvspanden. Der får de jo så masser af jord. Men I kan se, de er sunde og friske. Fejler intet. Ja, så er den store dag kommet, hvor jeg nu planter ud. Det er det så årets peberplanter. Bemærk, der står to i hver. Det er fordi, jeg plantede to i en urtepot. Til højre her ser vi gurker. Dem er stort set ikke forsået, fordi de vokser så hurtigt. Så det minder jeg med til en uge til 14 dage, før jeg rykker ud. Først da jeg sår af dem, for de vælter op. Men de er meget, meget sart over for frost, så man skal altså være forsigtig der. Det her bliver så afslutningen på min lille film om det automatiske drivhus. Og den optimale måde at dyrke tomater, agurker, peber og meget andet. Så nu er tomatplanterne kommet i murspandene, og hver spand indeholder 12 liter. Det gør jeg for, at på den måde så får de nyt jord hvert år. Og som I kan se, så er det meningen, at de selv skal gro op og flette sig ind i hylderne. Det tager selvfølgelig et stykke tid, men det skal nok komme. Herovre har vi agurker. Der bruger jeg som det specielle ved at dyre temperatur i hver spand. Det er simpelthen for at få dobbelt mange frugter.
Jeg har prøvet det før. Det virker fint. Man skal bare, når man kommer op til hylderne, så skal de bare have lov at gro i hver sin retning. Sådan så der er lys nok til dem alle sammen. Så ind i midten har jeg så peberstående. Og så det, jeg viser nu, det er også kun indtil nattefrosten er forbi. Der er for eksempel her, der er appelsintræ, som står og nyder rigtig godt af varmen. Det her drivhus er jo varmet op, som vi kan se herover. Der hænger min frostsikring. Og her, der har jeg så min dragblodstræ. De skal selvfølgelig også over det andet drivhus. Jeg laver sådan et, som I kan se. Lidt skilt. Det må kalde til genkende, hvad det er, jeg har stående. Men de skal selvfølgelig ikke være herinde. De skal over palmehuset. Men det er ikke varmet op, så det kommer til at vente lidt endnu. Her har jeg så min blomkål. Det er ikke særlig tropisk, men det trives fantastisk godt. Og de skal selvfølgelig også plantes ud i haven, når frosten er væk. Nogle frilandsagurker her, sammen med nogle peber. Og flere gravblodstræer. Der er sådan lidt, der typisk når året starter, så på grund af den dumme nattefrost, så er man nødt til at have visse ting indenfor. Men ellers, så for nu af skal jeg ikke røre noget som helst derude. Resten kører bare 100% automatisk.